Se, kræft er en rigtig dum sygdom. Og hvert år, så er der faktisk rigtig mange mennesker, der får kræft. Og det betyder, at de skal på hospitalet, og de skal opereres for kræft. Og sådan en kræftoperation, det foregår på den samme måde som en hovedrengøring af kroppen. Man åbner kroppen op, og så fjerner man de steder, hvor der er kræft. Men ligesom når man gør rent, så sker det jo også nogle gange sådan med kræft, at man får ikke alle nullermændene væk, når man har været rundt med sin kost. Og sådan kan der også sidde noget kræft tilbage i kroppen. Og så bliver man nødt til at blive behandlet på en anden måde. Så bliver man nødt til at få strålebehandling eller kemoterapi. Og jeg kan godt forstå, hvis det hele lyder lidt forvirrende, fordi jeg bliver også selv en lille bit smule rundtosset i hovedet over det her. Men derfor så har jeg faktisk lavet en aftale i dag med 3 forskellige sygeplejersker. Jeg har lavet en aftale med Susan og Helle, og så med Anne. Og de har lovet, at de vil vise mig, hvordan man bliver behandlet for kræft inde på sådan et hospital, som vi har lige herinde. Så jeg smutter lige ind til dem. Anne, ja. Du er jo specialist i det her med kemoterapi. Ja. Og du har lovet, at i dag så leger vi, at jeg har kræft, og vi skal lade som om, at jeg skal have kemoterapi. Ja, det er rigtigt. Hvordan kommer det til at foregå? Det foregår ved, at du tager plads over i stolen her. Okay. Jeg sætter mig bare her. Ja. Og hvis man nu skal have kemoterapi, hvordan får man det så? Er det en pille, man skal tage, eller hvordan? Nej, det er det ikke. I det her tilfælde, der er det et lille drop, altså en nål, jeg ligger i hånden på dig. Okay. Og så skal du have væsken ind den vej. Så ryger det ind i min blodåre? Det gør det nemlig. Og det skal man gøre ved at stikke mig med en nål? Det bliver man nødt til. Okay. Så den henter jeg. Jeg vil. Jo. Nederen. Nå. Jamen det tager vi i stiv arm. Jeg er ikke bange for noget. Det er godt, Sebastian. Det går heller ikke ondt ret lang tid. Nej, men jeg har faktisk prøvet at blive stukket før. Men det er aldrig rart at kigge. Jeg kigger altid væk, når nålen kommer ind. Ja. Men altså, deroppe, du tog lige sådan et stativ med. Ja. Og der har du noget væske i. Ja, det har jeg. Og det er det, som normalt vil være kemoen. Det er rigtigt. Det vil normalt være kemoterapien. Ja. Men i det her tilfælde er det saltvand. Okay. Ja. Og det sker der ikke noget af ved, at man sprøjter ind? Nej, det kan du godt tåle at få ind. Men hvis det var kemo, hvordan ville det så virke? Hvad er det? Kemoterapi er en cellegift. Og, en hvad? En cellegift. En gift? Ja. Okay, så man sprøjter gift ind i mennesker? Det gør man, men det er en god gift. Okay. Ja. Mens Anne sætter snydekemoen til, forklarer hun mig, at kemoen er en god gift, fordi den er god til at bekæmpe kræftceller. Er du klar? Jeg skal lige kigge væk. Ja. Jeg kigger alle mulige steder hen, og jeg kan ikke mærke noget. Har du gjort? Den sidder der nu. Var det slemt? Nej. Godt. Det kunne man jo nærmest ikke engang mærke. Det var godt. Det var helt vildt nemt. Kemo er hverken grønt eller lugter af noget. De fleste former for kemo er nemlig gennemsigtige. Og det føles en lille smule kølig, når væsken løber ind i kroppen. Inde i kroppen er der en masse gode celler. De laver nye celler. Det er derfor, man vokser. Når man har kræft, er det fordi en god celle har lavet en forkert celle. Og den celle laver nye celler og arbejder imod de andre celler. De gode celler kæmper mod kræftcellerne, men de har brug for hjælp. Og det er der, kemoen kommer ind i billedet. Kemoen angriber kræftcellerne og prøver at få ramt på dem alle sammen. Men kemoen kan godt ramme forkert indimellem, så den også angriber en hårcelle eller måske en celle i maven. Måske kender du nogen, der har prøvet at blive dårlige, når de har fået kemo. Du kender måske også nogen, der har tabt håret. Piger eller damer med flot, langt pigehår bliver måske lidt kede af det, når de sådan taber håret. Men heldigvis danner hårcellerne nye celler, så håret vokser ud igen. Nå, Sebastian. Så, jeg ved, at jeg er færdig nu. Ja, nu er du færdig. Posen er i hvert fald ved at være godt tom. Ja. Og så lægger du den over, samtidig med, at du hiver nålen ud? Og så trækker jeg nålen ud. Okay. Og så skal du være sød og holde her. Okay. Det kunne jeg til gengæld. En minuts tid. Okay. For så stopper det med at bløde? Så stopper det nemlig med at bløde. Ja. Men det vil sige, at hvis jeg havde kræft, og jeg skulle have med kræften, så skulle jeg have mange flere kemobehandlinger. Ja, det skulle du. Eller også så skulle du have strålebehandling. Strålebehandling? Ja. Det
det er nemlig rigtigt, fordi det havde jeg jo faktisk en aftale med Susan og med Helle om, at jeg skulle ned og se på strålebehandling. Ja. Men jeg er færdig hos dig. Du er færdig hos mig nu. Okay. Jamen, Anne, tusind tak for at blive molestreret lidt og få hævet nogle hår ud af ham. Og prøve, hvordan det er at få sådan en kemobehandling. Velbekomme. Tak skal du have. Velbekomme. Hej. Hej, hej. Strålebehandling. Hej. Hej med jer. Hej Sebastian. Hej så. Velkommen. Hej Susan. Hej Helle. Strålebehandling. Ja. Det lyder jo som noget fra Star Wars, eller et eller andet med robotter, der skyder, eller solstråler, eller et eller andet, men... Nej. Så slemt er det slet ikke. Nej, Skal vi det vise er det dig, ikke. hvordan det skal vi foregår? vise. Det var jo det, jeg havde håbet på. Ja. Vi skal ind og lave en form til dig, for det er vigtigt, at du ligger på samme måde hver eneste dag. En form. En form, Okay, ja. en Nu form. skal du se her. Det vi leger i dag, det er, at vi skal give dig strålebehandling på dit bryst. Okay. Ja, Men nu har jeg jo ikke kraft, så nu kan vi godt snide det kan vi sagtens. Alright. Så gør vi lige sådan her, så smider jeg lige den her, og så lægger jeg mig. Så lægger du dig med hovedet herop. Jeg vil i hvert fald gerne have en form af min egen krop. Det føles lidt som en sækkestol, hvor luften langsomt suges ud, så den bliver helt hård. Når formen er færdig, skal jeg scannes og have strålebehandling. Men jeg er lidt nervøs over den der strålekanon, jeg har hørt om. Kan jeg vide, hvad det er for noget? Det lyder en lille smule uhyggeligt. Det er rummet. Okay, Ja, det er den berømte strålekanon. det er stråleapparatet. Stråleapparatet. Der er ikke noget, der hedder Det ligner kanon. heller ikke rigtig en kanon. Nej. Jeg skal ligge der. Ja, Så skal du have armene op over hovedet. Nej, jeg ligesom skulle du have armene op over hovedet, ja. Ja, lige præcis. Det er rigtigt. Så får vi Nu har jeg jo ikke rigtig kraft. Men hvis jeg havde, så ville de markere det på min krop med en tusch, så de kunne ramme kraftcellerne. Helle står sammen med Susan inde i rummet ved siden af. Det er for, at strålerne ikke rammer dem, mens jeg får behandling. De holder øje med mig på videoskærme, og de kan snakke til mig gennem en mikrofon. Hej Sebastian, så sidder vi herude. Hvordan går det? Jeg kan høre jer i hvert fald. Kan I høre mig? Det kan vi sagtens, og vi kan også se dig. Så du skal huske at ligge nede. Ja, undskyld. Det er godt. Man får strålebehandling, fordi nogle kræftceller ikke kan bekæmpes med kemo. Man skyder på kræftcellerne med strålerne, og man kan faktisk ramme ret præcist. Selvom strålerne hverken kan ses eller mærkes, er de et effektivt våben mod kræftceller. Ja, man kan altså godt mærke, at man lige sidder stille i ret lang tid. men nu kan du være glad for, at det kun var i dag, vi legede. For hvis det nu havde været rigtigt, så skulle du komme her 30 gange. Er det rigtigt? Er det 30 gange? Ja. Hold da op. Ja. det Men det var jo ikke så slemt. Nej. Det var jo Overhovedet ikke. forholdsvis nemt. Det er lidt mærkeligt, at jeg skulle sidde stille sådan her. Ja. Men jeg vil gerne sige tusind tak, fordi jeg måtte. Jamen, Og det var så I lidt. var så søde og venlige, og lad mig prøve det her store, fantastiske maskineri. Ja. Nu er jeg smut min vej igen. Ja. Kan I have det godt? Tak, og i lige måde. Hej med jer. Hej. Måske kender du nogen, der får strålebehandling eller kemo. Du kan jo spørge den, du kender, om det foregår på samme måde, som det er foregået i dag, her hos Anne og Susan og Helle. Nogle gange, når jeg tænker på kræft, så kan jeg godt blive lidt trist, eller måske lidt bange. Men jeg synes, det hjælper at fortælle, hvordan jeg har det. En ting er i hvert fald sikkert, man skal ikke være bange for hospitaler, for det er herinde, at de arbejder alt, hvad de kan, for at gøre folk raske igen.